Kære GL'ere, så er påsk allerede ved at være overstået, og den varslede genåbning af vores sektor den venter lige om hjørnet. Det kommer til at forløbe under en række usikkerheder. Det kan desværre ikke være anderledes, selvom at der er blevet afklaret meget i påsken, og vi har arbejdet benhårdt for at få mest muligt afklaret. En af de ting, vi har fokus på og stadigvæk har fokus på, det er, hvordan de af vores medlemmer, som er i særlig risikogruppe, eller som har pårørende i husstanden i særlig risikogruppe, hvordan at de kan vende tilbage til arbejdet under helt rimelige og trygge vilkår. Derudover så kan vi jo se nu ind i en fremtid, hvor vi kommer til at både at skulle levere fysisk undervisning under de meget alternative rammer, som vi bliver givet der. Vi skal fortsat levere virtuel undervisning. Vi skal føre vores elever frem til eksamen. Og vi skal også give årskarakterer med henblik på, at de skal overføres til eksamenskarakterer. Det er en samlet pakke af opgaver, som jeg er overbevist om kommer til at belaste os og vores elever og kursister benhårdt. Og det vil blive vigtigt at have fokus på en række ting i den sammenhæng. For eksempel, at vi under de rammer, vi er givet, får så rimeligt et bedømmelsesgrundlag for os og eleverne, som vi overhovedet kan tilvejebringe. Det bliver også vigtigt, tror jeg, at vi får talt om, hvordan vi undgår at vende tilbage til en skolevirkelighed, hvor alt kommer til at handle om at afvikle test på test på test, eller som elev skulle igennem test på test på test, fordi der skal gives de her karakterer under nogle ekstraordinære vilkår. Jeg tror, det bliver vigtigt at se tilbage på de forgangne 3 ugers virtuelle undervisning, som vi nu har leveret, og lære alt, hvad vi kan af dem. De blev hasteimplementeret, og det var udtryk for en kæmpemæssig indsats for både os og eleverne, at det lykkedes så godt, som det gjorde. Men vi opfattede også til sidst, at det var begyndt at slide rigtig meget på både lærere og elever. Så kan vi gøre noget der med den virtuelle undervisning for at lette presset på os selv og eleverne og kursisterne, så skal vi også prøve at gøre det. Og så tror jeg bare, det bliver vigtigt at sige til os selv og til vores ledere i den kommende tid, der bliver vi nødt til at møde alle udfordringer med en ekstraordinær grad af pragmatisme og overbærenhed. Og skynde sig langsomt, vil jeg også sige. Vi har selv plæderet for, at de skulle gå stærkt med at få en afklaring. Nu tror jeg, vi ser ind i en fase, hvor det bliver vigtigt også at skynde sig langsomt, således at man ikke bare tager den hurtigste løsning på et problem, men man tager sig tiden til også at finde den bedste løsning. Vi vil fra centralt hold gøre alt, hvad vi kan for at levere fortsat afklaring på alle de usikkerheder, der må være, så vi kommer så godt igennem skoleåret som overhovedet muligt. Fortsat god dag.